Hej, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Pals Grab. I dag vil jeg gerne prøve at vise nogle af de her fine tags, jeg har lavet, om hvordan man laver dem. Og der skal faktisk ikke bruges ret mange ting. Men først og fremmest så skal vi jo lige finde mig her inde på kanalen her. Vi ser, om der er lyd på. Yes, der er lyd på. Godt, så fjerner vi den. Sådan der. Godt. Jeg har taget et ganske almindeligt hvidt karton, som har en glat overflade. Jeg har taget ganske almindeligt watercolorpapir, akvarelpapir. Begge to kan købes i en stor pakke med 100 stykker i. Og det kan man få hos hobbyboden. Og de koster faktisk ikke ret meget. Men hvis vi lige starter med det blanke papir. Jeg har taget her noget hvid gesso. Lige proppet det op på her. Som I kan se, der er rigtig meget her. Og det starter så med at proppe på det her papir. For ligesom at forberede det på, at nu skal vi lave et eller andet. Jo. Nu får jeg gesso ud over det hele. Lad mig gætte. Mit underlag i dag, det er ganske almindelige madpapir på rulle. Det er også det papir, jeg bruger til, når det er, jeg laver lettering. Nu går det da helt galt her. Bare fordi der kommer sådan nogle store klumper her, det kan vi ikke have liggende her på. Det man kan gøre med det her, det er, at man kan bruge det som et cover eller noget papir inde i en junk journal, eller igen oven på et eller andet, hvad man nu har lyst til her. Sådan der. Nu skal jeg lige den her herover. Jeg kan nogenlunde se, hvor der ikke er kommet noget på her. Og det gør ikke noget, der ikke kommer det over det hele. Bare det er sådan lidt her og lidt der, og måske lidt struktur, og lidt her og der og sådan. Sådan der. Og her. Så. Begynder det her for nu. Så tager vi det af her. Og så lægger jeg lige hurtigt den til tør herovre på den anden side, mens jeg ordner det andet papir. Sådan der. Jamen, jeg tager en ordentlig klat op på. Og det her, det er så akvarelpapiret her, jeg arbejder med her. Jeg ved ikke, hvor de der sorte kanter er kommet fra. Men jeg skal ikke pytte med det. Det tager vi som en udfordring. Det er også det nemmeste, tænker jeg. Det nytter ikke noget at blive irriteret eller et eller andet over det. Sådan ja. Og i dag har jeg godt nok tænkt mig at lave det som en kaffepausefilm. Men det bliver nok bare en lidt lang kaffepausefilm. Hov. Nej, nu skal jeg passe på, at jeg ikke vælte alt det her. Jeg ringer lige væk herovre. Sådan der. Ja. Så tager vi den her væk her. Jeg bytter lige med den anden. Sådan der. Og så tager vi lige min varmestol. Og lige tørre, så godt jeg nu kan. Det er tilladt at spole i filmen. Godt. Så har vi, jeg har taget Black Soot med. Det er oxidblækkene, jeg har taget.
Jeg har taget Faded Jeans med. Jeg har taget Salty Ocean. Og en Hickory Smoke. Den sorte er til kanter, og Hickory Smoke, den grå, den er til stempler. Og så er det jo ellers bare at gå derud af. Det første jeg gør, det er, at jeg tager den lyse. Jeg skal være sikker på, at det her det også er tørt herude. Jeg tror nemlig ikke, det er. Det er det ikke, hvor det var. Jeg prøver lige at se, om jeg kan lige tørre det her lidt. Bare lige sådan, så vi ikke får det ind i vores papir. Når den blanke overflade er væk, så er det fordi det er tørt. Sådan der. Godt. Vi prøver igen. Og det er Salty Ocean, jeg har taget her. Og der kører vi bare herop i kanten her. Og vi skal lige have sådan en her på her. Det er smadret smart. Det er bare en af de her, hvad hedder det? Ja, post-it. Og så er der er ikke noget lim på den der. Vi prøver lige en anden en her. Den her ved jeg i hvert fald, der er lim på. Sådan der. Så lægger jeg lige dem opad her. Så lægger jeg tre fingre her på. Sådan der. Det er lidt ud af. Sådan der. Fordi så kan jeg holde på den her. Man kan også vælge at gøre det den anden vej. Sådan her. Og bukke den her op her. Sådan der. Det er nok smartere. Og I skal ikke spekulere på, at der kommer kanter på og alt sådan noget der. Det er helt okay. Putter man det ellers bare på, hvor man tænker, man gerne vil have det her lyse noget her. Jeg tror, vi lader den blive der. Så tager vi den mørke. Der er Faded Jeans. Jeg skulle måske have klistret det her på her. Og så tager man ellers bare det, hvor man ellers synes, at man har lyst. Men man skal jo have dækket hele papiret. Men det gør ikke noget, der er små hvide pletter. Det gør ikke spor. Men man skal prøve at få det blendet så godt man nu kan. Men ikke sådan, som man bruger flere minutter på det. Det kan ikke svare sig. Og så skal det være sådan lidt tilfældigt rundt omkring. Så der strider med lillefingeren hele tiden, så kan det godt gøre lidt ondt. Så er vi lige ved at være der. Sådan der. Og så putter vi lige låg på den også. Så skal den lige tørre i et øjeblik, mens jeg lige finder mine stencils.
blevet væk, min lille stencil. Det går ikke. Det går jo virkelig ikke. Der var den. Og den her, den kommer fra Creative Expression. Jeg kan godt vise papir, så I lige kan se det. Det er den her. Nu har man den på ude, kan jeg se. Sådan der. Det er den, jeg har valgt her i dag. Jeg kan ikke rigtig se noget nummer på den. Så gør jeg det, at jeg tager en vådserviet. Sådan der. Og løber den lige godt sammen her. Og så lægger vi den op til hjørnet her, så det kommer til at være tilfældigt. Det var ikke så godt, der var for meget vand på her. Vi prøver lige at lade være med at trykke så hårdt, fordi når man trykker så hårdt, så kommer der alt det der vand ned. Så vi prøver lige hernede. Bare stille og roligt. Det er ikke så meget trykkeri. Men det gør ikke noget, at det kommer det der. Det gør ikke spor. Det er hvad der kan ske jo. Og stille det hernede. Men så tager man bare lige og løfter det op her. Lige tager efter. Så skal man bare lige tage en enkelt en her rundt om en finger. Hvis man føler, at det er bedre. Det var det i hvert fald på det her vedkommende her, kan jeg se. Så det er jo godt nok. Men så tager man bare den her fældig rundt omkring her. Man kunne også vælge at tage en flaske med vand, og så lige proppe lidt vand henover. Det kan vi prøve. Undskyld. Det kan vi prøve på den anden, vi laver. Det ligner mere sådan noget vandagtigt. Så tager det her ned også. Sådan der. Så tager vi den her af. Sådan der. Og lægger vi den over til tør. Sådan. Godt. Det næste så vi skal have, det er så lige vi tørrer det her. Så vi tager lige selvfølgelig vores varmeblæser og lige tørrer papiret godt og grundigt. Og i mellemtiden kan jeg også lige finde de stempler og det, som vi ellers skal bruge her. Så må det også være godt tørt nu. Sådan der. Så har jeg så fundet den her. Sjov en her. Den her. Og det er en Dutch Dubado. Og den har et nummer hernede, tror jeg. Den hedder DDBD Dutch Mask Art A5 iStar. Så tager vi den. Kan jeg lige se. Det var her. Kan de passe på den her? Så tager vi den mørke af de blå her. Og så lægger vi den bare op til, hvor man ellers gerne vil have den. Så er det faktisk den her vej.
Og så laver man ellers bare de der istapper. Eller snifnuk hedder det jo. Laver man dem bare der, hvor man gerne vil have dem. Det er lidt der. Og vi skal jo helst gerne have nogen sådan lidt rundt omkring på papiret. Fordi vi skal jo have klippet dem ud jo til sidst. Så vi kan lave nogle tags. Og det smarte ved det her, når det er, vi så laver tags, så kan vi faktisk også samtidig med det lave nogle ATC-kort. Og det er jo lidt smart jo. Fordi så har vi jo to fluer med et smæk. Og det kan jeg jo godt lide. Og bare se, indtil videre har jeg kun brugt to sværter. Det er det, jeg synes, der er rigtig fedt ved det her. Altså nogle blending tools selvfølgelig. Nå, skal vi se. Det er blevet rigtig godt det her. Må ikke også lige, vi skal have en enkelt herop i hjørnet her. Sådan der. Yes, og så lige her også. Sådan der. Så lægger vi lige den her derop. Ja, derop, det kan I ikke se, det her op til siden her. Lukker vi den der sammen. Så har jeg så fundet min tekststempel, men man kan også sagtens bruge den her. Den er jeg også begyndt at bruge rigtig meget, kan jeg nok se. Den her hedder Papillon CMS 106. Der bruger jeg bare det her. Eller også bruger jeg den her. Det er lidt forskelligt, men nu prøver vi også den her. Det kan vi også den med her. Kan vi bare passe på, at vi kommer til at lægge det alt sammen op i hinanden. Så de har en chance på at tørre. Det er lige min kaffe der. Sådan der. Og med den der, der tager jeg så den grå. Den her Hickory Smoke. Hvis man kan. Sådan her. Og så kører jeg bare ud over det hele her. Og så kan man sidde og trykke lidt. Sådan der. Og så lægger jeg lidt her. Ja. Jeg tager sådan hver hjørne med hver hjørne af det her. Og så går jeg ind her og lægger i midten. Sådan der. Hvis man så ikke synes, der er nok på, så tager man lige en gang mere. Men en gang burde faktisk være nok. Men det er også igen med, hvor vil man gerne have noget tekst og altså noget jo. Sådan. Det her. Lad os se. Så er der rimelig meget gang i papiret her. Det er rigtig godt. Det tager vi selvfølgelig af med det samme. Sådan der. Se, så den finder ren. Og på plads med den. Sådan der. Så tørrer vi det lige igen. Kan man næsten se, at det er lag på lag på lag. Og det er det, der er rigtig, rigtig fedt ved det her. Så har jeg taget den her. Den hedder Creative Expression. Og den er designet by Lisa Horton, tror jeg. Og den hedder CEC 803. Og den hedder Snowflake Kisses.
ud her. Sådan der, og så skal vi lige have en sådan en her, med den glatte side opad. Så tager vi lige den her. Som I kan se, så har jeg allerede brugt den her, og glemt at vaske den af i går. Typisk mig. Så lægger den bare helt ud til kanten, fordi jeg vil ikke have det der kisses med. Som I kan se, så står der det der kisses, og så er der de der. Og jeg vil ikke have det der kisses med. Så den vender jeg bare om på den anden side. Jeg kan lige tørre den her lidt. Jeg tager den grå. Og så dutter jeg op i den her. Bare rundt omkring. Lidt længere ned, så den ikke så helt deroppe. Det var godt nok meget nemmere med venstre hånd her. Men så lægger man den bare ind rundt omkring, hvor man nu gerne vil. Vil have dem. Bup, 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 bup. Jeg tror, vi sætter den her. Sådan der. Og så tager vi lige den af. Og den her grill. Halløj. Sådan der. Prøver vi lige den af på plads. Og så tager vi en af de små her. Snowflakes. Så tager vi sammen med den anden her. Så nu har jeg to snowflakes. Så lægger jeg dem sådan rimelig tæt på hinanden. Fordi så er det ikke så besværligt. Og det er også stadig den krog, jeg bruger dertil. Og det lægger jeg bare ellers rundt, hvor jeg nu godt vil have dem. Nu er der jo en del snifnuk rundt omkring. Men det her, det ligger jo så lag på lag på lag. Det vil sige, det kommer til at få en anden effekt. Og så kan man altså lige trykke ned her, hvis man er usikker på, at man ikke har fået dem helt rene, når man lægger den her væk. Sådan der. Så har vi faktisk vores grundbase færdig. Så skal vi have gjort det, at vi skal have skåret dem ud, så det bliver til tags. Men først fjerner jeg lige alt det her. Sådan der. Nu havde jeg godt nok et andet papir med også, men jeg tror bare, at vi nøjes med det ene her. Jeg skal lige have tørret efter der med min klud. Sådan der. Så sætter vi lige den sorte hernede. Sådan. Og så skal vi ellers bare have skåret ud. Nu ved vi jo, at et ATC-kort, den hedder 2,5 gange 3,5 inch. Så det skal vi selvfølgelig sørge for her. Først har vi lige tørret vores kaffe. Skål med det. Jeg bliver hurtigt tør i halsen, når jeg snakker så meget. Og nu har vi jo lavet den her som toppen herop. Og det kan være, at vi lige skulle tørre det en gang. Men herop, det er jo så toppen. Så vi kan bygge den lidt længere ned, så det ikke er generende det der. Sådan der. Så vi skal bare have skåret noget af bunden af. Man kan også vælge at bruge de der snowflakes, der vi lige har haft nu her. Og embosse det med noget sølv, for eksempel. Det
Det vil også være rigtig, rigtig flot, tror jeg. Altså heat embossing. Sådan der. Så skal vi så det nederste her. Til 2,5. Hvorfor er den måde? Det er jo klart, jeg har jo lige tørret den her på. Det skal man lige være ops på. Når du tørrer dine papirer på en glasplade eller andre plader, så dannes der noget kondens nedenunder. Og det skal man altså lige huske at tage højde for. Fordi så bliver papiret jo vådt nedenunder jo. Nå, skal vi lige vende den her rigtigt igen? Der er den her vej her. Så vi kører den ind under her. Og så siger vi, skal vi have den på 3,5. Så får vi et tag, der ser sådan her ud. Jeg lige skulle lægge den her sådan der. Så får vi et tag, der er i den her størrelse her. Eller hvis man tager den på 2,5. Vis forskellen her. Så får man sådan en lang en her. Så du mister jo en tomme. Men lad os prøve at gøre det på den her måde her. Og sige 3,5 den her gang. Så det skærer vi selvfølgelig ned igennem her. Og lægger det til side. Lægger det i den her væk igen. Vender vi op. Og så her der siger jeg så 2,5. Og 2,5 det er på vores tag. Det er sådan, så man kan bruge de forskellige... hvad hedder de? De hedder... punch. De er jo på normalt de der 2,5 jo. Jeg tror ikke, at vores farve er helt tør. Fordi der ryger mere hernede. 2,5 der. Sådan der. Og den her 2,5. Og så har vi en enkelt, der ikke 2,5. Og så tror jeg lige, vi vender den om, fordi man kan se, der er noget tekst der. Så tager vi den her som 2,5. Fordi så kan man tage den her. Den her, den er 4 3/4 dele. Ja, 4 3/4 dele. Så ser vi 2. Og så imellem 1 og 2 fjerdedel. Sådan der. Så kan man bruge dem til små tag, eller man kan lave et eller andet i sit junk journal, eller et eller andet, hvis det er, man bruger det. Det er dem. Så skal vi så have lavet vores ATC-kort her. Kan vi lige finde, hvor teksten er. Den er der. Og nu må den jo 3,5 den vej, så den skal kun være også 2,5 den her vej. Så de bliver lige så brede som vores tag. Se, der er noget tekst over det hele her. Hvis vi så bare siger den her 2,5. Sådan der. Og så har vi så, at vi kan lave et lille tag. Og bare se, nu er jeg blevet smurt fuldstændig ind i det her. Så jeg prøver lige at tørre lidt her. Sådan der. Jeg synes, at det ikke bliver meget belortet over det hele her. Det gider vi ikke. Man kan så gøre det nu for at beskytte sin sværte. Så kan man bruge det, der hedder glaze. Så det får en anderledes overflade. Man kan se her. Her for eksempel. Den har fået meget mere sådan frem... ja. Hvad hedder sådan noget? Det kommer mere frem. Og herimod, det her, det ligger sig sådan lidt mere i dybden bagved. Her har jeg nemlig ikke brugt det på, men det har jeg her. Men det er jo en smagsag, hvad man gerne vil. Nå, det var det. Så har vi dem her. Det er så vores ATC-kort. Dem skal vi så ikke gøre noget videre med.
Udover hvis det er, at vi godt vil putte noget på. Men det er ikke det, vi skulle ud på i dag. Det var så vores tag. Man kunne så tage nogle punch. Jeg skal lige finde en rigtig punch her. Nu er det hele. Jeg har en punch her. Og den har en bredde hernede, der hedder 1,5, 2,5 og 2. Og nu ved vi jo så, at vores er 2,5. Så der stikker vi den ind her, skal vi lige se, om det vender den rigtige vej. Det gjorde det faktisk ikke, nej. Sådan der. Så kører vi den ind her. Og for at være helt sikker på, at den sidder rigtigt, så vender jeg den altid om. Bare se her. Den sætter sig altid mærkeligt. Så gør jeg sådan her. Trykker ned. Så har vi et her. Det er den slags, man kan gøre. Men man kan jo også gøre det på den måde, som jeg har vist før. Det er lige have dem her rigtigt. Jeg har også et kort her. Det er min mands gamle førerkort. Og det sætter vi op til her. Klipper. Så vender vi den om. Ellers kan man dreje den den her vej. Og klippe. But. Sådan der. Jeg kan lige klippe den arm her. Og så kan man så tage sin hullepunch. Og lige lave et hul i toppen her. Så kan man putte blå på, hvid på, sølv på, whatever man nu har lyst til. Vi tager en, skal vi se her. Så tror faktisk, jeg tager en guld. Bare fordi jeg kan. Jeg kunne sige en lågjost. Så kan man enten prøve den ind sådan her. Kom nu her. Og så binder en knude heroppe. Og bare lade den hænge ned. Eller vi kan gøre det, at vi tager. Og lige folder den i to. Der er nogle flotte penge, jeg har fået her, ikke? Sikkert den bagfra. Det kan jeg godt lide. Sådan der. Sådan der. Og så har vi den hængende ned der. Og så tager man så den sorte. Og lige svært, så skulle vi nok lige have gjort inden. Sådan der. Den ryger den op her. Skidefyldt med det. Så er det som en udfordring. Sådan der. Så kan man så også bare beskrive felt bagpå, hvis man har lyst til det. Eller bare skrive derpå. Eller lægge den dobbelt, så er der også noget på den anden side. Og det var hvad vi kunne få fat på i dag. Der var et tag. Der er nogle ETC-kort. Man kan selvfølgelig lave flere tags ud af det her. Det er klart. Og dem her kan man også lave små tags af. Det kan jeg godt lige hurtigt vise. Kan vi have den ned i bunden? Tror jeg ikke, nej. Og så igen det. Jeg har taget et kort, hvor jeg bare lige har klippet lidt af. Jeg tror, vi tager den der. Så vender vi den om. Så hvor den ligger helt ud til kanten, så det ikke skævt eller noget som helst. Sådan der. Et hul. Og så er der også et lille tag her. Sådan. Det var min lille kaffepausefilm for i dag. Jeg håber, I kan lide den. Og så er det ellers bare at hoppe ud i det ellers. Men vi ses, og have en dejlig dag. Hej hej!